Det er fandme klar på. Hvad så sammen? Og velkommen til den her video. Jeg sidder i min bil en fredag morgen, og det er fordi, jeg skal til Sverige. Eller til Bornholm. Basically Sverige fandt jeg ud af, fordi det ligger lige over Polen, lige under Sverige. Jeg kan ikke forstå, den del af Danmark. Men der skal hen. Og på Bornholm, der skal jeg til studentergilde, som første i morgen. Men jeg skal sammen med hende, der holder gildet, Freja, som jeg også lavede en video med for et års tid siden, sammen med Fev og hendes kæreste. Der er blevet inviteret til gildet over, for hun er også blevet student, ligesom mig. Og det var faktisk et år siden, at jeg så hende. Og hele faktisk det slæng der, Fev, Emil, Freja, alle os, vi er samlet. Så det er lidt en reunion vlog af, hvad man kan kalde det. Men i hvert fald, jeg har aldrig været på Bornholm før, så jeg tænkte at vlog, det er lige min første experience. Se landskabet, se de smukke klitoriser. Og så skal jeg være stiv i morgen. Det ved jeg sikkert, om jeg vlogger, men det finder vi ud af. I hvert fald, guys, jeg håber, I nyder den her video her, og lad os bare komme til Bornholm. Flyv derhen, så det bliver no menu. No menu. Så holder hun jo lige så fint, man. Det er fandme. Vi skal i gang. Jeg er fucking klar. Jeg skal være så stiv i morgen, det bliver fucking fedt. Jeg har faktisk ikke været sådan rigtig stiv siden studenterugen. Nej, det passer ikke. Det har jeg været ikke engang. Hvis I så min studentervlog, hvilket I skal se, hvis I ikke har set den. Den har fået rigtig mange visninger, og det er jeg fucking glad for, fordi jeg synes, det er en banger video. Også min studentergilde-video, den kom ud i dag. Nu går jeg op til det her. Jeg har ligesom prøvet lige at køre lidt stille og roligt efter studenterugen, fordi jeg har fandme aldrig, no shit, jeg har aldrig prøvet noget så hårdt. Respekt til alkoholikere, sådan de kan drikke hver dag, fordi bare en uge med kampdruk, det er altså godt nok. Det er sådan. Jeg tog 5 kilo på. Det var fandme fedt. Jeg er kommet tilbage igen i good shape. Faktisk i nogle bedre shape. Det der. Men hvis man gerne vil tabe sig, eller man gerne vil ændre livsstil eller sådan noget shit, der er mange, der siger, at man skal droppe byture og droppe alt det sjove. Det behøver man altså ikke. Man skal bare kunne styre det. Det kan jeg til dels. Så bare man laver nogle mavebøjninger en gang imellem. Så er man good set. Good to go. Så er vi fandme kommet ud i en lufthavn. Så skal jeg have det lige her på, åbenbart. Det giver god nok mening. Man skal passe på sig selv. Det er jordens mindste fly, vi skal flyve i det der. Hvad så? Godt er det! Hvad så? Jeg skulle syge. Så er der vlog på. Jo. Så vi trækker det fra, ikke? Trækker fra? Vi trækker det fra. Og flyveturen. Flyveturen, ja. Og masken. Det er forretningsrejse, ikke? Ja. Hvad så godt, og hvad er planen? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, du skal have sådan en kæmpe is, skal du ikke? Jo, skal have øl, skal have Bornholm største is. Ja, på Bornholm skal have is. Jeg skal have is. Skal han lægge og is. Og nu må ikke hælde det mere. Skal ud og have en sol og givet hjem. En sol og givet. Til frokost. Ah, nej. Ja, god stemning. Det ligner faktisk lidt Skagen, hvor der ikke er særlig mange Hellerup-knej i det her. Men det er sgu hyggeligt. Lige nu leder jeg efter noget frokost, fordi jeg skal have en bøf. Skal en lille bøf? Lille bøf. Skal en lille bøf. Så vi fandme lige ud og få noget pæds på den lokale pop. Eller Texas. Lokale pop? Hvad? Can you describe taste? Det er ikke sådan en kæbøkker. Men den er god. Jeg får at vide, de er souvitter, de der CVK-bøffer der. Ja, det er det. De er souvitter, ikke? Banger. Skal man lige describe taste? Er det chili mayo? Den ser fandme også, den ser næsten grov ud. Tasty. Creamy. Der er ikke meget chili over den. Lige før jeg brænder mig mere på varme med pomfritterne end på. Det er fandme klar på. Skal vi i gang? 10 ud af 10. Vi er lige i gang med hvidvask på Bornholm. Lige fået penge af Mutti, eller mormor var det. Mormor, hun sælger coke. Det er mormor, der sælger coke på Bornholm. Så får du bare god stunks. Siger du bare spiser noget, Jonna? Jeg ved ikke, hvad er det, han er så langsom for. Coke, den virker ikke. Så er der fandme noget med noget. Noget med mere på. Han kører stadig tæt, mand. Når personlige tourguide der for jer, hvor er vi henne i på Bornholm? Vi er i Vang lige nu. Vi skal op og gå på en Ah ja, yeah. Old Rocks, me like it. Hilde Bornholm, for Hilde Bornholm rundt turen. Visit Bornholm, sponsoreret. Ej, det er ønsket var. Så går jeg lige for flyen betalt, ikke? Visit Denmark. Visit Denmark. Did you guys know, because of corona, it is free to get on the Molslinjen with Bornholm-linjen? Oh. It is free if you go nice. On there, not with car, but on foot. But if you go on foot, you can come to Bornholm for free. Yeah, sådan it is gratis because of the summer package from the government. 1000 kroner. Husk at støtte Danmark. Lad være med at tage ud og rejse. Ja, vi er enige, mand. Vi skal blive i Danmark, guys. Corona. Vi skal blive i Danmark. Også mig. Jeg siger det kroft med kun én gang. Jeg slår den ind. Kan vi ikke finde en rockerbord på Bornholm? Det er der sgu ikke herovre. Hvis du ikke på tårnet med de penge, så klipper jeg kræftet med dine fingre af. Ved du hvad, min far har altid sagt, altså du kan ikke finde en fynbo, der også er rocker. Det holder simpelthen ikke. Hvis du ikke betaler mig de penge, så klipper jeg dine fingre af. Ej, det er fandme flot det her. Kan du ikke lige fløjte noget footmusik? Prøv at gøre det, mens jeg lige kører rundt. Fandme på Mac'en og Smalls. Det var altså sjovt, hvis jeg bare i post-production bare smed McDonald's-sang ind over. Det var fedt. Og det er sgu da ikke sådan, altså, jeg troede, det var sådan en slatten junglebro. Her lås. Nå, det er den, der holder det helt op i livet snart.
Hold kæft, mand. Jeg har godt nok... Jeg vil gerne hjem nu. Det er godt nok skræmmende, det her. Så hvis I kigger længe ude i havet, så kan I se anti-simp merch fra Sverige. Er det den der rockerborg der? Ja, rockerborgen derovre. Der er vikinger jo. Og du er næsten blejere end mig. Sæbe? Den der. Den der spritter. Åh! Det giver bare et cumshot. Verdens bedste håndspritter. Jeg er lige i gang med at købe solbriller, fordi at sådan nogle har jeg ikke nogen af. Det skulle man lige have. Det er jo lidt inspireret af kongen, ikke? Han er ikke rigtigt. Meget givet for dem. 2-5-3-k. Så er vi som klar, ikke? Så er du 5-5-2-en. 5-5-2-en, mand. Solskinsøen. Og her på venstre hånd, så ser vi alle deltagerne fra Tour de France. De er simpelthen kørt simpelthen... Bjergetappe. De er bjergetappe. De har kørt forkert. De befinder sig simpelthen på Bornholm. De er ikke en del af etappen i dette års tur. Nå, for jeg, hvorfor er vi hen på Bornholm? Vi er her ved Børngøren. Og det er for en verdenskrig. Og det er jo bare fint. Nice. Nå, men Fev, har du været her før? Den her Young Bunker? Nej. Jamen, så er det vores første gang. Jeg tror ikke, vi skal den med. Virginity. Velkommen, guys, til den her video her. Min første gang. I dag er det min første gang i den her bunker. Det er jeg fucking klar på, så lad os bare gøre det. Ja, det kan man ikke gå derover? Der er fandme nogen, der boller herude. Men det er selvfølgelig en strøm til 9-årige, så det er nok ikke dem, der burde have sex derude, der har sex herude. Fucking Frederiksen har optaget en musikvideo herude. Går vi herned? Det er jeg fucking klar på. Vi skal bare lige have nogen til at booste med. Hvis bunker, tror jeg, det var. Det er tyskerne, synes jeg. Så det var overtaget på en hånd. Tror du var roserne? Ej, man kan komme ind i det. Er det ikke bare sådan en Er det bare rå? Wow, man kan slet komme længere ind. Nej, jeg kan ikke lide det. Det er fandme klart. Vi skulle da have... Okay, det er sygt det her. Gå mod lys. Åh, shit. I skal lige bare spørge, hvordan dør man der. Ej, hvad er det nøjere? Okay, det er fedt det her. Overnatter vi en bunker i 24 timer. Det er fandme klart. How the fuck? What the fuck, så har man kravlet herned? Ah yes, you fat ass. Get up here. Oh my god, a rat. Oh shit, a little bitch. Altså, det er sådan et sted, man bliver dræbt det her. Okay, der er lys. Det er fint nok. Vi skal længere ind. Vi skal længere ind. Hvad er de her rum, der er brugt til? Fordi de er sgu ikke særlig gode at have samtaler i. Åh, oh, nøjeren, hvad er der været her? Satan, hvad er det? Hej, sisters! Bon. Guys, det er derfor, I ikke skal se Jim Charles-videoer 3 a.m. at the morning. Oh shit. Det er bare ærgerligt, der er helt tomt derinde. Det kunne være fucking fedt, hvis der var sådan en gammel disk eller sådan noget. Men det, folk, de nubber det jo bare. Er der nogen, der har bare har came on the wall? Ah, yes, come. What the fuck? Det drypper jo ned. Disgusting. I'm gonna drink the bunker sauce. Så Fev, vi skal ind og handle. Kan jeg skrive vores champagne? Vi skal skrive vores champagne, ja. Vi kommer til at lave cooking stream, og vi skal lave champagne. Det er Skalborg. Skalborg. Champagne. Det er jeg klar på. To. Skal jeg 10? Nej, så slapper vi lige over. Det er fandme en billig sprøjt, det der. Ja, giv den lige noget sport. Tryk den lige sport, forstår du, min elsker? Bror, sæt lige gearkassen sport. Sport, det er Razer. Vi skal i gang! Det var dækket. Vi skal i gang! Vi skal i gang! Du skal ikke se mig. Nej, det er forbudt. For helvede, tager du snus? Jeg er bare... Hun tager snus? Fuck. Hej. Åh, pia. Jeg vil sige, det er flot, men det slår ikke friluftbadet i Aalborg. Det er jo sandt. Det er jo ikke sandt, det du siger. Det er jo sandt. Det er nu værd, det er jo ikke sandt. Skal vi tage musikvideo? Ja. Ja, lad os. Det er klar på. Pik græn på tieren. Det er en otter. Det er en otter. Uden halv måske. Det kan han på øjemål. Han er militær. Det skal jeg igen.